Mig og Joachim her, vi har tænkt os at gå ind til en dreng derinde. Han går i 3. klasse. Han provokerer os så meget. Vi skal bare have ham nu. Han står og spiller fodbold. Så vi skal gå ind til ham. Han bor i nummer 7. Ja. Okay, du kom. Vi går. Ja. Husk at være stille, okay? Husk at være stille. Pas du på din klovn. Du afslører os. Satan. Du skal bare... Ikke nu. Jeg skal lige zoome noget helt ind. Satan. Okay, bare kom. Bare kom. Kom for satan!